holdkammeraterne, men her er det Michael Jacobsen. Hups! Står her overfor Karim Zaza. 1-1. Ja. Via stolpe ind. Andreas Johansson. Han er der igen. Karim. Misser. Det virkede. Sætter den sikkert, og dermed er City foran. Hvor er det frækt. Hvor er det frækt. Det kan man næsten. Og den bliver reddet af Shay Given, og dermed er AaB